Really? You're going to read this paper now. Because that's what I'm saying. Okay. Fantasi. Det er det, der er fundamentet. Den første sten i højhuset, kaldet livet. Men hvorfor er vi så i disse tider så fantasiløse? Førhen, da verden var splittet, dengang blomstrede fantasien. Man tog den til sig, og det hjalp en igennem diverse stunder i ens liv. Men det er som om vi har glemt, at den overhovedet eksisterer, og efterlader os selv alene i en kold verden, hvor alt er hårdt, og hvor det, der tidligere var løsningen på og oasen, der hjalp os på vej, er blevet en svale blot. Hvorfor er vi alle blevet mere deprimerede? Hvorfor er vores eneste svar på alting blevet at gøre de samme hjernedøde aktiviteter igen og igen? Definitionen på sindssygehed er at gentage det samme igen og igen, og forvente et andet resultat. Men måske ikke havde for skyldes, at vi ikke må eller kan fantasere mere. De, der har et stort behov for de euforiserende stoffer, gør det alene for at gøre ting, de ikke tror, de kan gøre på anden vis. De tror, det er deres eneste mulighed, og når de tænker tilbage på de gode stunder, så er det de tider, hvor de har gjort ting, de ikke turde gøre før, og ikke havde tænkt på at gøre før. Det er de få øjeblikke, hvor fantasien faktisk regerer i deres liv. De stunder, hvor alt ikke blot var en statisk tilstand. De stunder, hvor de ikke blev drevet af den konstante seriøsitet og manglende evne til at tænke på noget så abstrakt, som det, der ikke er her og nu. På trods af den enorme vidensudvikling, vi har undergået i menneskets nye historie, og på trods af al den viden, vi har i dag, så har vi betalt med fantasien. Det vi savner mest i vores hverdag. Det, der er så yderst finurligt ved denne sag, er, at de fleste ikke ved, hvorfor de foretager disse valg, som de gør. Hvorfor de tager disse stoffer. Det er ikke bare for at have det sjovt. Det er en flugt fra denne verdens ulidelige behov for seriøsitet, og alt for stor hang til at favorisere fakta over fantasi. I denne proces sørger man godt og grundigt for at grave sin egen undergang. For med deres konstante dobbeltspil, der er noget så ulideligt underbevidst, så skaber de selv en verden, som de får et stadig stigende behov for at flygte fra, for blot at opleve en forgængelig tilstand af fantastisk frihed. Og så længe vi bliver ved med at fylde på med sniksnakker, udenomsforklaringer og halvhjertede løsninger, så ender det med, at vi aldrig kan finde tilbage til essensen, fundamentet og den sten, som vi alle higer så meget efter. What a load of crap. Let's see what you got for me today. Bacon. My favorite.